Ik wil graag over, hvordan havde din puls der for 20 minutter, da vi har lavet 3 mål herovre i Nordsjælland i din debut? Ah, det er min opgave at holde lav puls, men det er klart, jeg blev da ligesom alle andre lidt overrasket over, at vi ikke var dygtigere på vores angrebsspil i første halvleg, end vi var. Men opgaven er selvfølgelig at sørge for, at vi får ændret adfærd, og det synes jeg egentlig, at vi i pausen fik klaret rigtig fint, så vi i anden halvleg spillede noget bedre angrebsspil. Når kampen er nu er slut her, hvad er det så for en følelse, du sidder med? Jeg er ikke overrasket. Vi vidste godt, at det ville blive rigtig tæt, og det er altid sådan en pokalkamp, at det er fight mere end det er godt håndbold. Det var det også i dag. Jeg synes også, at vi fik set, at forskellen på toppen af første division og sådan med midten bunden af håndboldligaen ikke er ret stor. Stor kredit til Nordsjælland. Det spiller en rigtig, rigtig god håndboldkamp, og dækker sindssygt godt op. Og udfordrer os på rigtig mange ting, så der er stor kredit til. Hvis vi kigger på de to hold i dag, så bliver vi simpelthen nødt til at hæve overlæggeren på lørdag. Det er klart. Vi kan ikke matche Midtjylland overhovedet, hvis vi ikke bliver dygtigere, end vi gjorde i dag. Men det er jeg til gengæld også sikker på, at vi gør. Jeg synes, vi ligger fint til Midtjylland. Jeg håber selvfølgelig at få lidt flere ressourcer klar. Men ellers så er jeg sikker på, at dem, der er der tilbage, de nok skal løse. Nordsjælland, de ligner tophold i første division. De er lige nu uden tvivl tophold i første division. De har en rigtig god bredde i den række der, og synes faktisk, de spiller noget godt sammensat håndbold. Og det er rigtig godt op. Så de skal nok blive i hvert fald nummer 2. Som små jyder, så kan vi godt tillade os at håbe på, at vi får Sjællands hold tilbage igen i Nordsjælland. Ja, det ville klæde håndboldligaen, at der var lidt flere hold derovre. Vi ønsker dem held og lykke herfra, og held og lykke til dig på lørdag. Jo, tak.